mennesker, der er holdt op på arbejdsmarkedet, vi er ikke længere i job. Det betyder jo ikke, at vi er brugt fuldstændig op, fordi i dag der er det vigtigt for os, at de fleste af dem, der går her, de er over 67. Jeg kan sige, at andre steder i verden, blandt andet i Marokko, har vi haft kontakter. Vi har faktisk været inviteret dernede og set det. Vi betalte selv vores billet, men så, hvordan det var blevet. Og de havde lavet sig inspireret af det, der hedder frivilligt arbejde. De havde dannet nogle frivillighedsgrupper, der også modtog de der ting og lavede frivilligt arbejde blandt kriminelle unge og blandt børn, der var efterladt på gaden. Og også lave nogle frivillige eftermiddagsskoler, hvor de prøvede at lære dem at bruge nogle af de computer, som de havde fået herfra. Så hvis tingene kan brede sig herfra, at vi i Danmark har lidt overskud, og hvis man har lidt overskud, så er det også vigtigt at give noget af det til nogle gange. Og et helt nyt børneskolehjem, hvor de 40 børn er normeret til 40, men altså de øjeblikket er 130, fordi de andre går i gymnasiet, skal bo med nogle voksne, og giver sig selv, ligesom at hendes bror jo også har et job ved siden af, men han har så også 5 børn, moren har 10 børn. Ja, det er noget om. Ja. Og de er jo alle sammen Elinas børn. Historien startede meget kort med, at hun var som 18-årig ude på et posthus. Når hun kom ud derfra, så står der 3 små børn, som ikke så ud til, at de overhovedet havde nogen at komme hjem. Så siger hun, hvad laver I dog her? De kunne ikke finde deres mor, og deres far var død.